8 har vej. Så den ene vil jeg scanne til 2 af til den her og til den her. Så det er den sætter vi den af. Men ja, så skal vi bare lige have den scannet. Okay, så hvad skal vi have? Ej, nu skal vi vente 10 minutter igen. Se. Den skal vi også bruge. Men jeg tænker, se. Så skal vi bare reset den og få en ny. Jeg tænker. Den her engang skal bruge. Jo. Så jeg tænker. Den her, den tænker vi tager. Den her pyre har vi. Se, det var den her faktisk. Det var jo kun én af dem. Men se, det er den, vi gerne vil have. Og ja, endelig fik vi den. Og det tønder vi altså lige om her. Vi sagde det på arbejde. Så nu har vi faktisk det hele. Vi mangler bare de her to. Men jeg sagde jo sammen, at vi havde en, der bare brugte de begge lejre. Lige jeg tror, der. Men jeg har bare stået sådan og rescannet den samme hardline. Det er måske en dum glitch, men I skal ikke fikse den, for hvis det er virkelig ikke. Bum, så fik jeg den hardline. Men der er stadig nogle problemer med det cold power plan, vi lavede i sidste episode. Så det går lige nok. Så jeg har lige indenfor noget, der er en håber, at det skulle begynde at virke. Jeg er jo bare lige tilbage til hypertypen hjemme, så kom det der helt ud af kurs. Nej, det er det samme over. Der er et moment of fools. Kan vi flyve igennem space elevator? Det er gerne. Så nu skal vi unlock Compacted Code. Den her, den skal vi lige have lidt. Nå, nu fik jeg også en til hard drive, fordi der var den her. Jeg troede, at den var den skal. Nu ser vi her. Det er det sikkert lige et gennemført. Nu ser vi her. Så skal vi have, ej nu har vi bare fået så meget, som vi kan se til lys. Vi skal have, nej vi kan have, det er selvfølgelig den her, hvor vi laver heavy og løse dyr om til fjul. Og nu har vi jo de her 2, 20, 10, 30, og ja det er 30. Så er vi den her, der skal lave. Så har man lavet 20 i minuttet af fuel,
så skal vi have en packager. Fordi det package, Jørgen Hans skal, det er, at så tager ham her, lærer sig Heavy All Residue om til flyve. Packageren. Så skal den her, han skal lave package-fuel. Så han laver 20 fuel, 20 MP canisters, om til 20 package-fuel. Og det er package-fuel, vi skal bruge. Så det kan bare en storage. Og når den tager en storage, nej, vi mangler lige en ting. Og det er, at vi skal have Kostok. Og det er bare muligt. Det skal jeg lige over hans her. Så skal han lave så fra 10 plastik. Så hvis jeg tager her en smart splitter, løfter lidt ind, så den der, så skal vi have, så siger vi her rubber, lidt hurtigere. Og så begynder ham her at lave package fuel, som skulle komme herinde. Så det er første package fuel lavet. Den her waste, der tænker også, at vi markerer den. Der. Regulation. Men se, det her compacted coal, vi nu har unlocked, det kan vi altså ikke craft herinde. Det bliver vi nødt til at craft i en receptor. Fordi det er en alternate recipe, og alternate recipes kan man kun crave i den. Det kan man ikke manuelt crave. Så det er en packet code, fully open for at bare få en kan. Så er det for en code, compacted code. Og så imens den laver det, så kan vi unlock. Nå, nu kan vi altså unlock noget, der hedder Turbo. Vi kan også sætte en regulation i det. Men jeg vil lige prøve noget. Fordi vi har packet til fjul, og vi har rubber, og vi mangler plastik. Og jeg har en alternate recipe. Der skal jeg flere penge til. Jeg bruger 7400 consumption, men en max consumption er over 50 under næsten, den er 60 under. Åh, jeg har gjort det andet dumt. Nå, men jeg har en alternate recipe, der hedder, at vi kan lave
propper og fyret om til plastik. Så det er den simple måde af det. Åh, pisse, det er mega dumt. Men jeg bare skal lige vise jer, hvor flaggy det her det er. Fordi I har kun set Hypertube. Det er ikke, hvordan det er, når man bruger den. Og fordi jeg må ikke kunne køre ud fra mappet. Men så her omkring her. Ja, det der det er fint. Så bremser vi den. Det er højere. Bremser. Og så bare. Og det er rigtig, rigtig hurtigt på bare det ture og bare levende helvede. Hvor lander jeg nu? Okay, puh, her er ikke et eller andet dumt sted. Og så kan jeg så også, når vi får priority power switchen, så bliver det her 100 gange nemmere, fordi så kan vi spare lidt power. Men hvis jeg bare lige flyver herhen til det. Power switch. Der plejer jeg lige at slukke for den her. Sådan så vi ikke lige spare noget power. Men vi kan jo remote control priority power switch. Sådan så jeg bare lige kan tage den fra den her, flyve over, og så slukke for den. Så når jeg er derovre, i stedet for at der altid er en, der skal stå til. Så nu må jeg se her. Det er motor. Plastik. Okay, så det lige mangler vi kun circuit boards. Men de er faktisk nemmere, og de er fanfærdige. Det er plastik og copper steel, så det er meget nemt. Så det er bare øvrigt så ikke nok plastik med. Lige når vi har lavet brugt alt vores plastik til at handcrafte det om til circuit boards, så mangler vi plastik. Og så er det oven i købet kun 10 plastik. 10 plastik. Jeg er godt klar over, hvor lidt det er. Nå, men så har vi da fundet ud af, at en jetpack, den kræver lige præcis 210 plastik. Nå, nej, nu lader jeg se, at det bliver dumt sted. Der er det pink folks. Åh, og der er det nice på den gas. Vent lige lidt. Det er helt der vi gør det, og det er rute, der er... Jo, der ændrer det noget. Det er sådan, at tænker over det. Så det regner vi, den har sådan en stor klop på luft der. Og den har hækkeskjørn også, den er bare meget mindre. Det er sådan, at det er sådan en skidt, det er så godt. Nu tænker vi har den her. Jetpacken den skal jeg så fylde ud med parachute. Så enten så har jeg jetpack på, eller så har jeg min parachute på. Og simpelthen. Men så kan jeg trykke her. Og så kan jeg så sige enten fuel, så er det bare at få package slipper fri, eller package lidt for biofuel. Og det er når der kom i oplæg 8. Men jeg tager bare fuel, fordi at det gør vi bare så gøy. Åh, det er så langt til siden. Så jeg flyver rundt med den. Altså hvis jeg bare putter den op her. Så nu har jeg stadig space nede, så går den ud. Nu dør jeg sikkert. Nej, det gør jeg sikkert. Men ja. Så der er begrænsning på, jeg kan ikke bare sige, ah, og så bare komme helt op. Så sådan fungerer.
se, at man kan tage hele vejen over til. Nu skal jeg faktisk planlægge, hvad vi vil. Ja, vi ved, vi skal jo faktisk have industrial manufacturing. Skal vi ikke have den her? Nå, så er det vores undskyldning til, hvorfor vi skal over til olien og til at stille vores gæthæk. Fordi nu skal vi se, om vi kan få hele vejen over. Bare fordi jeg kan uden motoren eller sådan. Det er galt. Simpelthen. Og den befyvler ikke i luften. Så eller når du er på vandet, mener du gør på zipline, fordi jeg bliver kvotet. Og jeg har glemt at slå autosave til, og den er på 2 timer. Fordi det var jo sådan, man skulle load hard drive og sådan. Fuck. Så jeg starter her med at lære af min fejl at tage noget plastik med. Men jeg vil gerne lige forklare jer lidt, hvad der skete. Fordi det, der skete, det var, at jeg brugte en glitch med harddrive, som jeg selv har fundet ud. Og det, at jeg gør sådan her, så trykker jeg selvfølgelig harddrive. Så scanner jeg det. Nu gør jeg det ikke lige, fordi jeg ikke har scannet nogen af mine harddrives. Men jeg trykker scan. Så scanner den ligesom, så når jeg får min hardware, hvis jeg så ikke vil have de her, de alternate versions, hvis jeg heller vil have den anden, så trykker jeg escape, ligesom, og så når jeg trykker escape, så kommer jeg ind, nu kører autosaven så lige, men så kommer jeg her til den her page, og så får jeg min hardware tilbage, men kan jeg så gøre sådan her, og trykker escape en gang til, så mister jeg min hardware. Tror jeg. Jeg er ikke helt sikker, jeg har ikke studeret glitchen helt endnu, men det er det, jeg tror. Så i tilfælde af, at det skete, så slukkede jeg for autosaven, eller jeg satte den til 2 timer. Så når jeg, og så kan jeg godt regne ud, hvad der så skete. Så jeg tænker, at jeg er så tæt på. Jeg har bare lige den der research, og jeg har jetpacken, og det tog faktisk ikke engang så alverdens lang tid for at skaffe det. Jeg tænker, vi har lige den her hardware, og lægger deri. Bare lige sådan, så jeg kan gøre nogle dumme løber, så går det ikke ud over de ting, vi ikke kan skaffe igen. Powerstrikes, ja. Men nu har vi i hvert fald jetpacken, vi har turbo fuel, og der er et eller andet lige kommet i tanke om, jeg har glemt. Hvad var det ellers i noget at bruge? Det er det, jeg har glemt op. Vi skal have lige her unlocket en flash drive.
lidt perfekt. Men det er nu, vi skal til at studere, hvad vi vil med den nye, som vi skal starte. Klokken til mig på det er, at han er ligesom en traktor end de andre. Han er bare flere inventory slots. Så den her, den har 25, den her har 48, den her har 24. Nej, den har under 24, det ved jeg. Det er fordi, det har ændret de op lidt 8. Men den er bare ikke blevet opdateret. Det er det, der er. Så, ja. Manufaktor, det er den sjove. Fordi manufaktoren, han har, som sagt, 4 input. Så ja, om den har 4 input, eller 3, fordi hvis jeg siger her, han bruger 4. Den bruger kun 3, men det er stadig en manufacture, så bruger det bare kun 3 af. Ligesom, det er så simpelt. Det som vi skal, det vi skal lave, det er en modular frame. Fordi at, så kan vi unlock. Og det er set meget fire, og ligesom på alle de her fede ting. Og heavy model og fans får ikke noget at blive udsat til her. Det er selvfølgelig normale model og fans, steelpipe, et kassen, der skal blive, og 200 skruer. Så det går rigtig mange skruer til dem. Men det jeg tænker, at vi nu skal, det vi skal antage ved final hit. Og han skal lave. Og det er fordi, så kan vi så flush den og tørre den. Men hvis jeg har prøvet noget med, så skal vi have. Så vil jeg have. Ja, så skal vi bruge filmer og holde noget med det. Og det er øl. Det er jo godt, at den her er også lidt på fjol. Jeg kan også lige prøve den her lidt på tøjlet meget fjol. Og det er smukt. Ikke så fjol. Den der er lidt mere fugt i. Man kan alligevel flyve højt med den. Nu skal vi gemme det til den her. Men ja, nu kan vi unlock. Og det er så kan det, nu er den så også completed. Og hvis jeg siger her, så kan vi lave fabrik med polymer, resin og water. Vi skal have til final det. Og
Jeg har ikke brugt cashewen overhovedet. Jeg havde brugt cashewen, og så tænkte jeg, at så ville jeg gerne lige skifte til jetpack, og se om jeg kunne det. Og så fik jeg bare alt for meget fart på, og så holdt jeg S. Og så tænkte jeg, hvis jeg dunker ind i den bygning der, så bliver jeg bremset. Og så blev jeg bare... Jeg blev bremset, men jeg blev også flænget næsten ud over kanten. Men se, så vil vi jo gerne have... Og så minder jeg Wabber. Det jeg så gerne lige vil prøve, det er at sætte den her. Måske to. Ikke to. Så prøv det her igen. Bare med de små. Okay, jeg tror det her problemet bare, det var, at jeg ikke ligesom crouch-jumpet. Okay, jeg tror, at det er forkert, det er bare det, jeg har også gjort med. Det kan løbe her. Jeg har fået mere på det. Nej, jeg håber, det gør. Ellers så har vi jo gæt på. Ej, det var intenst. Skal vi risikere det på den der måde i fremtiden? Eller skal vi gøre det, som vi altid har gjort i dag? Jeg synes, at vi gør det sammen. Så det her er en gasfilter, der skal bruge fabric rubber og kul. Det er bare kul. Det er også kul. Jeg synes ikke, at jeg tager kul med. Men den har okay, det lå det bare sådan. Det er fordi, så bruger den.
så bruger du de her gasfiltre på, når man er inde i gas. Og så kan man så også ikke ligesom aktivere. Og vi har snart 300 coupons. Åh, det er så mange. Og jeg kan se, at jeg har dem på, når jeg står nede. Nu kan jeg ikke. Nu kan jeg godt. Man ser, vi skal jo bruge kul og jern. Vi har jo vores kulnål dernede. Det gider vi. Fordi jeg kan huske, der var et sted, hvor der var to kul og to jern. Jeg kan huske purity, men det er godt. Det var meget nu. Ja, det er her, men jeg husker nok bare forkert, og det så bare to gerne, og det kan vi ikke producere det. Jeg synes, vi bygger det i Rocky Desert, så det er måske en af lige at få med. Jeg tænker, nu ved jeg ikke, hvor lang episode er, men jeg tænker, at vi så bare laver Heavy Rocket Los Angeles i sidste episode. Og så i næste episode, ikke i sidste episode, men hvis ikke næste episode, så bliver den sidste, men det ved jeg godt, at det gør den ikke. Så kan vi tage med. Husk at like, subscribe, kommentar. Når du gerne skal lave en kommentarfelt, skriv det gerne.